Vores kollegaer på TV2 Bornholm har bogstaveligt talt gravet lidt af en nyhed frem. Det handler om det her lille sølvkors, som amatørarkeolog Kim Lund Hansen fandt forleden. Jeg gik en tur med min metaldetektor på en mark, som jeg havde udset mig som så spændende ud. Men korset, der måler 9 cm og vejer 240 gram, kan gemme på meget, meget mere end bare fortidens historier. Det er nemlig hult, og indeni kan der faktisk gemme sig noget helligt. Mest sandsynligt er det faktisk, at der ligger en splint af Jesus' kors i det her. Ja, de hørte rigtigt. Jesus' kors kan måske gemme sig inde i den her lille sølvæske. Det er noget, kollegaerne på 22-nyhederne ser nærmere på. Også på indholdet herfra. Tak for nu. Indeholder det her lille sølvkors en splint fra Jesu kors? Det er i dag det store spørgsmål på Bornholm. Her har en lokal arkeolog nemlig fundet det, han selv tror er et ægte relikvie. Relikvier findes i mange religioner. De er rester af en helgens legeme eller ejendele og er ofte forbundet med en stor portion mystik. Det gælder for eksempel kendte relikvier som ligklædet i Torino. Også Mohammeds skæg i Istanbul bliver tilbedt som relikvie, ligesom Buddhas tand på Sri Lanka. Og på Bornholm vækker det her nye fund stor opstandelse hos de lokale arkeologer. Det er 9 cm langt og vejer 250 gram og indeholder måske en splint af Jesu kors. Jamen, det er jo et super fund. Sølvkorset er 900 år gammelt og er i sin tid specielt lavet til at kunne indeholde en hellig genstand, altså et relikvie. Derfor er korset hult og kan åbnes på samme måde som en medaljon. Men korset er ikke blevet åbnet endnu. Det ville jo være rigtig, rigtig spændende at se, hvad gemmer der sig i det her kors. Og det kunne være en del af en helgen, men mest sandsynligt er det faktisk, at der ligger en splint af Jesus kors i det her. Det er eksperter her på Nationalmuseet, der skal undersøge korset nærmere og afsløre dets hemmelighed. Det har man gjort ved lignende fund. Roskildekorset her er bare et eksempel. Det kors, der hænger her, som kommer fra Roskilde Domkirke oprindeligt, indeholder faktisk en træsplint, som man i middelalderen har været helt overbevist om, var en rest af Jesu eget kors. At der findes en del splinter af Jesu kors rundt omkring i verden, det ved man også i Sankt Ansgars Kirke i København. Her indeholder dette kors også et stykke. Der er et lille bitte splint af Kristi sande kors. Myten om, hvem der fandt Jesu kors, begynder for 1700 år siden. I middelalderen fortalte man, at den byzantinske kejserinde havde været nede i det hellige land, nede i Palæstina. Og der havde hun på mirakuløs vis fundet selve det ægte kors. Og det har hun åbenbart ikke valgt at bevare som sådan et helt kors, men det er blevet splittet op i masser af dele, som så kunne komme ud over kristenheden. Jesu kors blev altså spredt som relikvier i bittesmå splinter som gaver og religiøse souvenirs. Det betød noget for folk og for hver kirke at have et lille stykke af Kristi sande kors. Det er jo det nærmeste, man kunne komme på det, som vor Herre havde hængt på og døde for vores skyld på korset. Om det så virkelig er splinter af Jesu kors, betyder knap så meget. Jeg tror ikke, man går og spekulerer så meget på, er det sandt eller ikke sandt. Det gør ikke så meget. Nej, fordi det er bare erindringen om, at Jesus blev korsfæstet for vores skyld, og her er man tæt på noget, som har med ham at gøre. Så husker man på det på en anden måde. I sidste ende er relikvier vel et spørgsmål om tro, og ikke om eksakt videnskab. Jeg tror, man vil få meget svært at bevise ret mange relikvier. Hvad sølvkorset gemmer, kan eksperterne først afsløre om en måneds tid.